Midtjyllands Kunstcenter, det ligger i Bryrup, syd for Silkeborg. Og vi har kunst, som henvender sig til både unge og gamle, og vi har også kunst, der henvender sig til folk, som vil have noget kunst, der er til at forholde sig til med det samme. Altså vi har kunst, hvor man kan se, at det er et træ, det her, og det er en blomst. Men vi har også kunst, hvor det kræver, at man går ind bag billedet og ser mere i det, end det selv viser, men at man kan fortolke billedet. Og det gør jo, at vi kan trække så mange mennesker hovedet, fordi der er kunst for enhver smag. Vi går rigtig gerne rundt med vores kunder og fortæller dem både om kunstnerne, men også forhører os om, hvad er det, I skal bruge det her kunst til? Hvad skal det harmonere med i hjemmet? Nogle de vælger jo, at det simpelthen er noget med farverne, og nogle de går helt udenom det og ønsker simpelthen bare det maleri, som siger dem noget. Men når vi hører, hvad folk de sådan søger, der er jo rigtig mange, der søger det, vi kalder sofastykker, som skal hænge over et sofa eller en skænk, jamen så viser vi dem, hvad muligheder vi har, og vi tager dem med ud på vores lager. Vi har et stort lager ude bagved på 1000 kvadratmeter. Så tager vi kunderne med derud. Vi kan vise dem malerierne på hvide vægge og lys på, og vi tager også gerne malerierne med helt ud udenfor, så de kan se de rigtige farver i dem. Og det er også noget, der indimellem får folk til at ændre mening, når de ser dem under andre forhold. Kunstneren er Øssur Mor, og han er færing og hører til blandt den flok af færøske kunstnere, som vi kender rigtig meget. Vi udlåner mange tusind værker ud om året til folk, som har 3, 4, 5 malerier med hjemme. Så kan de gå og kigge på dem en uges tid og se på dem i deres omgivelser. Og det får dem nogle gange til at vælge noget helt andet end det, de oprindeligt følte, de gik efter. Og man kan sagtens få flere timer til at gå herinde. Og ja, vi serverer også kaffe og te og vin og vores berømte kokosmakroner, som folk de griner af, men de forsvinder i kilovis derinde. Og det hører sig til her. Vi har vores 2 årlige store happenings her i galleriet. Vi har en stor påskeudstilling, og vi har en stor oktoberfest. Og der har vi mellem 8.000 og 10.000 besøgende, og folk de står i kø for at komme ind, og de står i kø for at betale. Fordi kunsten bliver nærmest revet ned af væggene. Vi har jo nogle rigtig gode tilbud. Og ikke nok med det, så kommer der kunstnere her. Der kommer mellem 40 og 50 kunstnere her i galleriet, som fortæller, hvordan de arbejder med kunsten. Og nogle står med staffelier i galleriet, og nogle de fortæller bare om, hvordan de arbejder med deres kunst. Og det giver jo nogle gange et helt andet forhold til et maleri, at man hører, hvad der ligger bag. Og vi har nogle meget erfarne kunstnere, som er det, man kalder anerkendte kunstnere. Det er nogen, der har været igennem censurerede udstillinger og er medlem af Billedkunstnernes Forbund og sådan forskellige sammenslutninger. Dem har vi selvfølgelig rigtig mange af. Vi har også kunstnere, der er uddannet på kunsthåndværkerskoler, men vi sætter også en pris i at tage nogen ind, som er nye, uprøvede talenter, som vi kan se et potentiale i. Så vi spænder meget vidt. Vi har vores daglige besøg her i galleriet af de private købere, der kommer, men vi har også en stor arbejdsaktivitet ud af huset. Vi udsmykker klinikker og firmaer og virksomheder rundt omkring i hele Danmark. Og vi har cirka 70 forskellige udsmykningsopgaver om måneden. Og det vil sige, at vi er jo mange ansat her i huset, fordi det kræver også folk, der kører rundt i hele landet og hænger malerier op og piller malerier ned og ja, skifter udstillinger ud rundt omkring.
Vi sender nyhedsbreve ud en gang om ugen, hvor vi fortæller om, hvad der foregår i galleriet. Og så er der også lodtrækning om 5.000 kroner hver uge, når man modtager nyhedsbrev. Så, ja. Og vi har også et billede hver måned, der bliver udloddet. Det er de forskellige kunstnere, der sponsorerer et maleri.